Der er bare... Vi har takket der. På snor. Wow, han kører slinger også, mand. Oh god, det er ikke godt der. Hvad siger en giraf? Nå, den er svær. Hed ingen. Jo, den gør. Har du glemt det? Hvis du har glemt det, så bare indrømme. Jeg har sgu aldrig hørt en giraf sige noget. Oh, der holder politibilen. Kan I se det? Kan du holde lige dernede? Den er gratis, den der politibilen. Det var heldende. Vi låner lige den her politibil her. Lalalala, der var ikke nogen opdaget. GG, man. Guys, vi har fundet et nyt target. Han kørte lidt rødden der. Han kørte over for rødt. Ja, goddag. Det er fast på tide. Vil du lige være så komme ud af din bil en gang? Hallo? Kom lige ud af bilen en gang. Hallo? Du skal ud af bilen her. Jeg gider ikke sige det en gang til. Kom ud af den bil nu. Sådan der. Ja. Hvad fanden er du af gang i, mand? Jeg kan ikke høre dig her, hvis du prøver at sige noget. Det er simpelthen ikke i orden, det der. Du bliver nødt til at snakke. Altså, kan vi jo ikke rigtig komme nogen vejen her, vel? Her, hvad fanden er det, du laver? Er du rask? Skal vi ringe efter en læge? Alt det. Skal vi ringe efter en læge? Her, hallo? Er du her? Hallo? Hallo? Er du til stede, eller hvad? Så svar da! For helvede, mand. Kræftede med utroligt, de her borgere der. Det er nogle svære lorte borgere. Der var vi har takket der. På snor, takket. Vi siger, han kører for stærkt. Go. Okay, den kører faktisk ret hurtigt, men den her politibil er hurtigere. Er I klar? Wow, han kører slinger også, mand. Oh god, det er ikke godt der. Så nu. Goddag, det er færdspolitiet. Goddag. Det er lidt stærkt, synes jeg til. Ja, det gjorde det da. Du slinger også lidt. Jeg har lyst til at komme ud af bilen en gang her. Grunden til, at jeg siger det er fordi så får jeg dem ind i bilen, så kan jeg gøre ting med dem. Ja, det er ikke lige din dag i dag. Hvad er dit navn? Jeg tror det. Du kan vel dit eget navn for guds skyld. Vi kører lige ned til stationen her. Det lyder lidt mystisk. Hvad er du ude at lave? Jeg var bare ude at køre. Du var bare ude at køre? I en arbejdsbil? Ja. Det tror jeg også. Yeah. Det bliver du nødt til at indberette til skat. Du må da ikke køre i din arbejdsbil uden for arbejdstiden. Det siger det sig selv. Nej, men jeg var på vej ud med en park. Satan, ja, der er alt for meget kraft i her bil her. Det må jeg sgu undskylde. Hvad hedder du? Du sidder ikke sagt på det her. Nej, hvad hedder det? Altså, jeg kan hurtigt finde ud af, hvad du hedder. Det skal ikke være det. Ja, kan du ikke lige gøre det, for jeg kan ikke rigtig huske. Ja, det er lidt et problem, kan jeg også se. Altså, at du ja. Hvor gammel er du her? Ved du det? Kan du huske det? Kan du huske, hvor gammel du er? Jeg mener, jeg er 22. 22? Det er sgu en ung alder at være så glemme som min. Har du nogen sygdomme eller et eller andet? Nej, ikke rigtigt. Nej, okay. Ikke lige noget, jeg har fået diagnosticeret. Vi skal lige ind til vores hovedkontor, og så det er lidt besværligt lørdagen, jeg beklager lidt. Du skal lige kravle op ad den sti der. Vi har en læge her, der lige kan tilse dig, så det vil nok være en god idé. Og så bare lige forholde dig i ro. Så finder vi lige et ID på dig, ikke også? Så lige 2 sekunder. Sådan der. Jeg hedder Thomas Hansen. Ja, du er jo 34, ikke også? Så jeg kan godt høre, der er noget. Der er måske en tidlig demenssygdom. Det lyder lidt sådan i hvert fald. Du skal ikke tage dig af det der lyd der. Det er ikke fordi... Nej. Ja. Det er ikke sådan... Det er faktisk fordi... Det er ikke sådan noget. Det er den læge... Han er inde ved lægen lige om lidt, og det er ham lægen, du skal ind til, og... Vores læge kan godt være lidt brutal, så det er derfor, du hører det lyde der. Jeg er nemlig ny i byen, så... Nå, for satan da, det er ikke godt. Jeg har ikke kigget så meget på mit ID, og... Nej, det er helt i orden. Det er helt i orden, Thomas Hansen. Nå, nu skal du høre godt efter. Har du noget lort på, du ikke må have? Nej. Det har du ikke, eller hvad? Jeg går ikke ud fra, at cola og kebab er ulovligt. Jeg kommer an på, hvor mange kebaber du har, fordi hvis du har mange kebaber, så kan det godt blive betegnet som et våben. Hvis du har rigtig mange kebaber. Ikke. Ja, jeg kigger lige der i lommerne her. Det er ordentligt. Sige, du har lige lovligt mange kebabs i lommen. Og det... Ej, ja, og vi har set folk i byen bruge en kebab til at slå folk ned med. Så du bliver altså... Prøv at Thomas, det er meget politi her, det er ikke dig. Du bliver sigtet for overtrædelse af våbenloven i forhold til, at du har en kebab for meget. Så bliver du selvfølgelig også sigtet for din kørsel. Og så skal du indlægges for at tjekkes i forhold til det der. Jeg tror ikke, du er rask. Men kan du erkende de sigtelser, du har i forhold til overtrædelse af våbenloven og du har kørt for stærkt? Jeg har ikke erkendt, at jeg har overtrådt våbenloven, fordi det er jo spiseligt.
Man kan jo ikke slå med en kebab, nu prøv, holder prøv, prøv her, her. Selvfølgelig kan man slå et menneske med en kebab. Altså, man kan også slå et menneske med en øl. Ligner jeg en? Ølflaske. Ligner ja. Jeg en, der ja, det slår gør du. Med kebab? Det gør du faktisk. Okay. Du ligner faktisk en, der godt kunne finde på at smække en med en kebab. Og det er nemlig typer som dig, som siger, ligner jeg en, det der jeg gør det. Jo, det er typer som dig. Vi har oplevet vold med kebabs, især i nattelivet. Hvorfor er det det? Altså, hvad skal du bruge 10 kebaber til? Spise, når jeg har fandme ikke 10 kebab til. Nej, men altså, det er tæt på, ikke? Jeg får mange kebaber. Jeg har 5, og det får årligt. Ej, det... Plus, jeg skulle ned til min ven, så... Ah, den hopper jeg ikke på nu her, altså. Jo, det... Det kunne jeg ikke løbe udenom. Det er sådan, det er, så må du tage den i retten, hvis det er. Du bør være forsigtig at foretræde sig af våbenloven. Og det gør også, at når du har den mentale tilstand, du har, og især med de kebaber der, så kan du sagtens finde på det, samtidig med, at du ikke kan huske din alder og sådan noget, dit navn, så gør det, at vi også bliver nødt til at tvangsindlægge dig på psyk. Så det er der ikke så meget at sige til. Det var godt nok en mærkelig by, det her. Ja, sådan det. Vold mod kebab, what the fuck? Ja, det er meget mærkeligt, men det er som sagt ikke mig, der har skrevet altså, loven. Altså, jeg har lige været hen og skiftet mit tøj og alt muligt. Jeg har ikke skrevet loven om kebaberne, vel? Det er ikke mig. Vi starter lige med nogle helt basale test, inden lægen kommer. Jeg skal bede dig om at gå lige på den der hvide linje der, så lang tid du kan. Helt lige. Ja, du går lidt ved siden af nu, synes jeg. Du skal gå lige på linjen. Du skal gå på linjen. Du får et til forsøg mere, ikke? Ja. Ja, kom så. Ja, du går lidt for... Ja, det er lidt bedre der. Ja, det... Ja, det er okay det der. Det er okay det der. Det kan jeg godt lide. Bare fortsæt. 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 Og så siger vi venstre. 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 Ej, nu går du skævt. Nu går du skævt. Her. Nu går du skævt. Nå. Okay, det jeg videregiver det til. Jeg videregiver det videre til lægen. Det er fint. Du klarer det sådan nogenlunde. Jeg gik bare til venstre. Nu skal vi teste din hukommelse. Jeg gik sgu da til venstre. Ja, det var ikke. Du skulle gå på linjen, ikke? Nå, nu skal vi teste din hukommelse. Den er jo lidt problem med. Så vi laver lige en basal test. Hvad siger en ko? Hvad sagde du? Mu. Siger den bare mu, eller hvad siger du? Okay, ja, jeg tager den til notat, at du sagde det. Yes. Hvad siger en høne? ja, det ved jeg ikke. Ja, ja, det er sådan, okay, det lød mere som en... Du forveksler forhåbentlig ikke en høne og en delfin, vel? Nej. Nå, okay. Det lød bare lidt mystisk. Hvad siger en giraf? Nå, den er svær. Ved ingen. Jo, den gør. Har du glemt det? Hvis du har glemt det, så bare indrøm det. Jeg har sgu aldrig hørt en giraf sige noget. Nej, nu må du holde. En giraf siger noget. Kom lige til at være i isolation herindtil lægen kommer. Jeg giver de der resultater videre. Det er okay, du ikke kan huske det med giraffen. Det tyder bare på, at der er noget galt. Så indtil videre fastholder vi sigtens om kebaben og overtrædelse af våbenloven. Så, men lægen kommer her inden for 5 minutter. Lander en helikopter her lige om lidt. Så jeg låser af her, og så lægen åbner op og laver sine undersøgelser. Og så bliver du nok bedt om at møde op i retssagen i forhold til, at du nok ikke vil erkende den sigtelse, ikke? Så... Så jeg der går... Jeg vil helst ikke i retten, så det... Ja, men så bliver du måske, ender du måske med at blive sigtet for overtrædelse af våbenloven, og så bliver det jo fængsel, ikke? Så, men jeg låser af her nu, og så kommer lægen igen om 5 minutter. Jeg har bare lige taget pis på dig. Jeg er slet ikke politibetjent. Bare kom ud igen. Det gjorde du. Men politibilen holder dig ude der, hvor vi kom ind. Hold kæft, mand, jeg havde nøjer på. Du regnede den ikke ud der, det med kebaben der? Var det ikke sådan lidt? Eller? Jo, men hvem fanden finder på at slå en med en kebab? Jeg ved det ikke. Hold kæft, mand, jeg havde nøjer på. Det er lidt farligt at kravle ned ad den der stige der, altså jeg ved ikke. Måske dør jeg, når jeg går ned. Men så må du bare selv køre. Ej, okay! Det var det, jeg sagde. Det var det, jeg sagde for helvede. Men guys, jeg har så nået dertil, hvor jeg vil runde den her video af nu, og jeg håber, at I har nydt mig som falsk betjent, og jeg synes, det har været en fed video. Hvis I synes det, så vil jeg se på at like den her video her. Skriv det eventuelt ned i en kommentarfelt. Og så husk, at man behøver ikke tage det her mega seriøst. Det er jo bare hygge også. Ja, hvis du er ny og ikke har subscribet, så vær sikker på at smide subscribe, selvfølgelig følge op til at bekomme videoer. Og hvis du allerede har subscribet, så vær sikker på at trykke på klokken, så du aldrig nogensinde går glip af en video. Og så smager like-klamen fuldstændig, som jeg lige sagde. Vi ses, det var Fosims her, med noget mere 5M. Jeg tager tilbage. Jeg regner også snart med at blive ansat betjent på en mere
Jeg vil sige mere seriøs server, hvor det er, der ligesom er styr på tingene, og hvor tingene kører. Og der ankommer jeg selvfølgelig til RP seriøs, så det er en helt anden side af mig. Ikke? Så i hvert fald, tak for at du så med. Det var Fuskens her. Hej hej.